Skybrud i byer. Bæredygtige løsninger til tilbageholdelse af regnvand. UVR-systemet er udviklet blandt andet på baggrund af Københavns Kommunes 14 bæredygtighedsmål. Systemet er designet til opsamling og håndtering af regnvand uden brug af forskellige sammensatte elementer. I modsætning til traditionelle bassinløsninger, der ofte kræver membraner fra hele verden, er UVR-systemet fuldt ud designet med fokus på miljøvenlighed, bæredygtighed og projektøkonomi. Fokus ligger på de samlede livscyklusomkostninger, TCO, altså en fremtidssikker løsning, der både er miljøvenlig og økonomisk fordelagtig. UVR-systemet er konstrueret til at holde dobbelt så længe som traditionelle faskiner med membraner, testet til en levetid på over 75 år, hvorved TCO-omkostningerne halveres. Takket være præcis og hurtig installation minimerer UVR-systemet trafikbelastningen, infrastrukturændringer samt øvrige gener for borgere. Et bidrag til social bæredygtighed. UVR-systemet kan installeres kun 40 cm under kørebanen. Det sparer ressourcer, reducerer udgravning af forurenet jord, tilkørsel af knappe råstoffer, mindsker CO2-udledning og forkorter anlægstiden. Med sin fremtidssikrede vedligeholdelse og målrettet styring af vandstrømmen tilbyder UVR en effektiv, holdbar og klimavenlig løsning til en bæredygtig grøn byudvikling. UVR, et fremtidssikret vandtæt modulbassin med uanede funktioner.